Kære foreninger, nu er vi klar med Aktiv Åben Rå og vores koncept Åben Hal. Det er et familiearrangement i hver weekend fra uge 42 til uge 13 rundt i vores idrætshaller og svømmehaller. Kom og vær med og leg med os. Det bliver mega sjovt, og I kan læse meget mere om tilmelding og så videre på vores hjemmeside aktivområ.dk. Ring eller skriv til mig, hvis I har spørgsmål. Jeg glæder mig rigtig meget til at lege med jer.